Hej, i denne video viser jeg dig, hvordan du laver et Game Pass i Roblox på din mobil, som vi ser her. Først åbner du en browser, i mit tilfælde Safari, og søger efter create.roblox.com, som vi ser nederst. Så kommer vi til denne side her. Her skal vi logge ind, så klik på Login øverst til højre og indtast dine oplysninger. Efter login ser du et profilbillede øverst til højre, og så klikker vi på de 3 streger øverst til venstre. Vi ser Dashboard, klik på det, sørg for mine oplevelser er valgt, og klik så på en vilkårlig verden. Det er ligegyldigt hvilken, da du nok vil lave et Game Pass til Please Donate, så det er ikke vigtigt. Så lad os klikke her. Jeg har valgt min verden, og nu klikker vi igen på de 3 streger øverst til venstre. Lad os nu rulle ned, indtil vi finder punktet Monetization. Der ser vi passes, og der klikker vi på næste. Jeg har ikke oprettet et pas endnu, så jeg opretter et nu ved at klikke på Opret pas. Så kan du indsætte et billede her, hvis du vil. Jeg gør det ikke nu, men du kan indtaste et navn og en beskrivelse her. Når du er tilfreds, trykker vi på Opret pas, og så ser vi dette. For at sætte en pris, klikker vi på passet og går til de 3 streger øverst til venstre for at se salg. Her kan vi indstille det som vare til salg og indtaste en pris, for eksempel 100 Robux. Husk, at du får 70% af prisen. Når du er tilfreds, trykker du på Gem ændringer, og så er du færdig. Hvis vi går tilbage til passes, ser vi nu, at det koster 100 Robux. Når du åbner en stand i Please Donate, tilføjes den automatisk. Hvis videoen hjalp dig, vil jeg sætte pris på et like. Farvel.